Hej og velkommen til Ask, Kasper, Benjamin og Martin. Og sagt som Ask os. Yes, vi har nogle spørgsmål her. Ja. Hvor stor er jeres pik? Sådan jeg ved det. Det er en privat sag, synes Ja. jeg. Det. Det, Det er for en anden homoseksuel en. Eller sådan noget. hvor mange kærester har I haft? 2. 7. 2. Var du fucked, da du var lille? Han er stadig fucked. Det var alle børnene. Ja. Elsker du Doom? Ja. Du må med kongen. Det smager fucking godt. Det er bare det bedste, altså. Ja. Hvad er bedre end Doom? Pizza. Kødpizza. Jeg ved det fucking. Hvad er dit yndlingstøjmærke? Og dit, det må så være os alle sammen, ikke? Jeg ved det. Du skulle godt med. Yes, Jeg har ikke lige noget yndling. Nå, men jeg har Nike, Superdry og Abercrombie & Fitch. Jeg har Adidas, Superdry, og så en Nike headtrøje kan jeg rigtig godt lide. Okay. Okay. Okay, sgu. Og så er der en, der hedder Victoria, der har spurgt, om hun er sej, og Det er bare ja, noget. hun er sej. Men det er bare noget under at spørge. Hun har om. briller, hun er sej. Jeg går ikke for med briller. Og briller. Nå. Ja, så kigger vi her i spørgsmålet. Og ved skjorte. Hvilken sport kan I lide? Fuck! Hvilken sport kan I lide? Shit! Skal vi lige sang? Du står og spiller den samme. Lad være! Hvad er det, du piver over? Så er du for orgasme. Din fucking syge stodder, man. Ja, What's dit me? grimme svin. Er du dum, eller det er mig, der den bestod? Nå, Ja, kom så. hvilken sport kan I lide? Fodbold. Ja, det er klart. Alle kan lide fodbold. Fodbold. Real Madrid. Real. Alle. Det er den i hjertet. Hvad hedder I? Benjamin Erik Wenzel. Kasper Oliver Bue. Martin Peters dag. Sygt navn. Yes, så har vi flere spørgsmål. Har I en kæreste? Ja, vi har en kæreste. Vi er alle sammen den samme. Og han ligger heromme bag ved en seng. Men Nej, han er lidt sky. Yes. den Har du en hedder kæreste? Emma. Ja. Og navnet på hende er anonymt? Eller hemmeligt? Eller? Hemmeligt. Det er hemmeligt. Yes. Monique. Nej. Ej! Din fucking satan. Hun ligger og piber. Du sagde bare sådan. Nej, jeg har ikke nogen kæreste. Nej, heller ikke. Martin Forsner. Spiller i FIFA. Ja. Ja. FIFA Kongen. Og hvem er kongen? Hvem er kongen til FIFA? Peg på ham. Hvor er han? Ham her. Han flækker alle. Han flækker alle. Altså min hende. Ah. Ah. Hvilken slags musik hører I? Lidt af hvert. Jeg hører meget Justin Bieber. Og så hører jeg også meget rapmusik. Det er ikke så meget dansk musik. Men meget udlandsk pop og rap. Justin Bieber, så ellers tager jeg bare en playlist. Ja, det gør du. Har I nogle dyr? Ja. Vi har en rigtig sød hund, der hedder Emma. Et rigtig sødt murmeldyr, der hedder Bøf. Og så har vi en sindssyg hund. Ja, den er lidt farlig, den er deromme bagved. Vi skal ikke kigge for meget på den. Kasper leger med den hver dag. Kasper leger med Det lyder forkert. Men det er jo også bare typisk ham. jeres yndlings-YouTuber. Jeg ser ikke rigtig YouTube, men hvis det endelig skal være, så skal det være W2S eller WS2. Ham der, eller KSI. Jeg siger KSI eller Miniminter. Miniblender. Miniminter. Miniminder. Så er det Freja Sigurdsson, og hun skriver: giver du Dortes nummer ud til alle piger, du kender? Det er ham der, ikke? Nej, det gør jeg ikke. Og hvis I ikke ved, hvem Dorte er, så er det også lige meget, ikke? Jo. Det er dårligt. Kan du huske vores lille aftale?
kan ikke huske vores lille aftale. Men det kan jeg. Måske kan jeg, men jeg har ikke lyst til det, fordi jeg er ikke helt sikker på, om det er det. Vores første minde sammen, kan jeg ikke huske. Men det bedste minde, som du ved, der står i næste spørgsmål, det er helt sikkert den dag, hvor du var fuld, Freja. Der var kokain over det hele, det var sjovt. Yes, så har vi Trine, der spørger her, hvem vores yndlingssanger er. LOC. Ja. Justin Bieber. Og kvindelig, så er det nok Madison Beer. Justin Bieber. Hvad er det noget tøj her på? Hvad for noget tøj her på? Så kan vi lige lave en lille catwalk-agtig ting her, du. Ja, det er ret Gumle. Jeg har Adidas bukser på. Farve. Rød. Ja. Med hvide striber. Den nye model. Hummel. Nej. H&M underbukser. Og H&M. Og Yes. Jeg tror sgu nys. Du tager den lige først. så er det Martin. Og her kommer han. Ja. Jeg har, jeg tror det er lokbukser på, så er et andet mærke strømper. Sådan nogle løbstrømper, så er en Max t-shirt, som jeg skal fortælle, og så har jeg en lok hættrøje, og så behøver jeg ikke lige at nævne det indre. Ja, jeg har bare ganske almindelige sorte strømper på. Ja, så har jeg sådan nogle lidt baggy fitnessbukser på. Rigtig fejl. Og så har jeg en Superdry trøje på. Og underbukser. Som jeg husker det. Yes, og næste spørgsmål er. Hvilke mærke underbukser har I på? Og må vi se dem? Gumle? Må vi se den underbukser, og hvilke mærke er det? Det er H&M. Og hvis du kan stille det op, sådan, så det ikke, man ikke ser alle dine deller. Det er sådan nogle terner nogle. Terner nogen. Ja. Kasper, jeg har Calvin Klein på. Jeg kan ikke se den. Ja. Og Martin har. Det er Jeg har Jack Jonas. Jack and Jonas, det er Jack and Jones. Nå, men det er sådan en anden ting. Yes, og så sidste spørgsmål. Er I liderlige? Det behøver du da ikke blande dig i.